herinde, der sidder vi i det kreative afdeling, hvilket jeg er en charge for. Det er det, jeg kalder min bank, skinbank, tøjbank, prøver, alt hvad vi har. Jeg er absolut livsstil, og det er det, jeg er glad for at arbejde med. Jeg skal ikke være et eller andet stort snopfirma med, altså det er slet ikke mig. Et sko- og et tøjfirma, så har jeg blomsterbutikkerne, og så som sidste skud på stammen laver jeg så i Kurbad et spa, hvor vi så har lavet vores egne produkter. Men Jesper sidder absolut på pengekassen, han sidder, der sidder du lidt for godt, synes jeg engang. Og Ilse bruger alt for mange penge. Og han er samleren, jeg er sprederen. Men Ilse er vores brandnavn, og det er Ilse, der skal proveres. Jeg tror, det er første gang, jeg bliver interviewet. Det er både hårshampoo, conditioner, salte, dagcreme, øjencreme, fodcreme, mudderbehandlinger. Gambler ikke, men jeg satser. Når jeg har en idé, så går jeg videre med den. Og det kan min mand nu, som er administrerende direktør i firmaet, godt få lidt grå hår i gang med. Men i sidste ende bliver han altid glad og lidt stolt over, hvad der kommer ud af det. Jamen altså, man må godt rose sin mand en gang med. Og i dag skal du faktisk rose, Jesper, nu når der er skærm på. Jesper er rigtig god til økonomi og styre tingene. Og hvis ikke han har styret tingene, så tror jeg ikke, jeg var kommet så langt, som jeg var. Jamen, Hornbæk, det er jo det, der ligger mit hjerte allermest nært. Så alle mine ting i mit livsstilsfirma indikerer noget med Hornbæk. Det hele startede med, er absolut den her. Det er den første, jeg lavede. Det, der gjorde den populær, var jo nok, at det var lidt trendy med de her snøre her. Lige pludselig begyndte pigerne at se, at de kunne godt have en kort nederdel på, og en Wulfordstrømpe og så sådan et par her. Kurbad, vi lige har set, der tror jeg, jeg har sagt nej de første 1000 gange. Men Ilse er meget stædig, og sætter hun sig først noget i hovedet, så vil hun meget gerne have det gennemført. Og det blev gennemført. Og her er Kurbad. Der kommer en lille pejs op i hjørnet her, nogle smukke ting at kigge på, og så kan man ligge her og slappe af og læse og hygge sig og få varme og sådan noget. Så har jeg lavet et dampbad, og så selvfølgelig med Hornbæk-motiv på. Jeg er absolut ikke enig i alt, hvad Jesper han beslutter at gøre, så bliver jeg tosset. Det er altså mig, der er det her firma. Men så gør vi det i 5 minutter, og så er det overstået. Hemmeligheden bag min succes er absolut mit gåpåmod. Hvis jeg tror på noget, så tror jeg på noget. Så giver jeg simpelthen ikke op, og det er min strength. Altså, jeg fighter helt ud til kanten.